Hej, jeg hedder Nanna, og jeg er palliationskoordinator her i Hvidovre Kommune. Har du fået konstateret en livstruende sygdom, eller er du pårørende til en, der har? Er det vigtigt at kende de muligheder, der er for at forebygge og afhjælpe og lindre de fysiske og psykiske gener, der kan opstå undervejs? Er du uhelbredeligt syg, kan vi også være med til at tale med dig om den sidste tid. Vi kan være med til at formidle og koordinere et samarbejde mellem f.eks. sygehus, egen læge og hjemmeplejen. Vi kan også være med til at vejlede dig om terminaltilskud, terminalerklæring, hospice, pleje og pasningsorlov. Vi har forskellige tilbud, så kan være med til at hjælpe og lindre din hverdag. Det kan bl.a. være fysisk træning, dietistvejledning eller ansøgning om hjælpemidler. Vi er til for at rådgive og hjælpe dig, da vi har erfaringen ved, at det er nogle svære beslutninger, man skal træffe. Så hvis du har lyst til at have kontakt med os, så kan du få din egen læge eller hospitalslægen til at sende en henvisning til os, men du er også altid velkommen til at ringe til os.